Hej og velkommen til Hop USA. Fragtservicen som tillader dig at handle i USA. Og det er vældig enkelt og let. Det første du måste gøre er at registrere profil. Da får du din egen shipping address i USA til vores terminal. Når du sen shopper i USA, så fragter du dine indkøb til din nye shipping address hos Hop USA. Og når dine paket eller palet kommer til din Hop USA adresse, så får du et mail med et billede af varerne. Og kan logge ind og vælge den fragtmetode, som du ønsker hen til Sverige. Om du fragter mere til sammen i en leverance, så sparer du mere på fragten. Så slå ihop dine leverancer på din Hop USA adresse, spar penge på fragten hen til Sverige. Leverancen hen til Sverige kan gøres på bare 2 dage med ekspresfragt, 5-7 dage med flyfragt og 5-6 vejer med bådfragt. Er du på jagt efter noget unikt, rekommenderer vi vores shopping guide. Her hitter du online shops inden for ulike varekategorier, som vores kunder rekommenderer. Reservedele til bil og MC, sport og fritid, mode til kvinder, elektronik, børn og ungdom, kosmetik og hudvort, mode til mænd, hjem og indretning. Du kan handle i alle amerikanske webshops. Men det første du måste gøre er at registrere dig som ny anvender og få en shipping address hos Hop USA. Og den anvender du, når du selv handler i de amerikanske webshops. Har du frågor, får du altid gerne ringe eller e-mail os, og du kan kontakte os på 08 52 50 39 8 eller sc@hopusa.com. Tak så mycket for at du lyssnade med, og beklager min dansk-svenske, men jeg er dansk og ansvarig for Hop USA i både Danmark og Sverige. Tak så mycket.